Så er det blevet tid til vores parforholdspanel, Robert og Kisser, seksolog og psykolog. Godmorgen og velkommen til jer. Godmorgen. Og vi springer lige ud i et brev, vi har fået fra en kvinde, der kalder sig Singlen, og hun skriver: Jeg er en selvstændig og handlekraftig kvinde, så jeg har prøvet at gå til single-arrangementer og har også haft min profil på 2 dating-sites, men jeg synes aldrig, jeg støder på den rigtige. Hun har datet en del, og hun er heller ikke bleg for at tage fyre med hjem fra byen, men enten så er de ikke noget for mig, eller også så synes jeg, at de bliver bange, når jeg begynder at tale om, at det skal være alvor. Og så er det helt store spørgsmål: hvad skal jeg gøre for at finde kærligheden? Og nu ved jeg ikke, hvem jeg skal kigge på først. Hvem er jeg vil starte med at svare? Hvad skal hun gøre? Du er kvinde. Jamen, jeg ved ikke, jeg tænker generelt, hvis man har en problematik i sit liv, så kan man jo vælge at have fokus på det, der ligger herude, der giver mig problemet, eller man kan have fokus på sig selv. Og mange kvinder kan jo netop have den der med, men mænd er også irriterende eller svære at have med at gøre. Men altså, virkeligheden er, som den er, så jeg tænker, det er altid et godt udgangspunkt at starte med at se på sig selv. Men hvad skal hun kigge efter? Fordi det der med at kigge på sig selv, det er... Ja, jeg tænker, at måske kommer hun til at udstråle en styrke og en usårlighed, som gør, at hun kommer til at tiltrække nogle mænd, måske, der ikke tror, at de behøver at passe på hende. Fordi hun er for barsk. Hun skriver jo selv, at hun er en selvstændig og handlekraftig kvinde. Er hun for handlekraftig, tror du? Men måske er hun det. Måske skal hun overveje eller kigge på, om hun kunne have noget med sig i bagagen, hvor hun måske har lært, at det er vigtigt at være stærk og kunne klare sig selv. Fordi hvis hun har det, så vil hun også komme til at udstråle: jeg kan klare mig selv, jeg har ikke brug for nogen, og du behøver ikke at passe på mig. Og så vil hun tiltrække nogle mænd, som enten ikke er i stand til at passe på hende, eller ikke ønsker at passe på hende, og som så hun så er sammen med en nat, og så er det slut. Robert, hvad tænker du, hun skal gøre? Så hvad er det, der appellerer til mænd? Det er et meget stort spørgsmål, det ved jeg godt, for det er selvfølgelig rigtig forskelligt. Men der er ingen tvivl om, at det, der appellerer rigtig meget, det er en kvinde, som tør være åben og sårbar og i sin kærlighed. Altså, jeg elsker jo det der ord kærlighed, og jeg synes jo, jeg ser rigtig mange kvinder... Men hvad vil det sige at være åben og ærlig og sårbar og i sin kærlighed? Det er ikke at have sådan en isblind i sit øje, som jeg synes, at der er rigtig mange kvinder, der har. De er sådan utilnærmelige og sådan lidt rå i det og sådan noget. Det er ikke noget, vi mænd i virkeligheden synes er særlig attraktivt. Hvorfor ikke? Fordi at vi vil rigtig, rigtig gerne gøre noget for kvinder, og vi vil rigtig gerne passe på dem. Og det er i virkeligheden også sådan, som jeg ser, at rigtig mange kvinder gerne vil have. Og fordi kvinder så bliver mere maskuline, så gør de også mændene, og alt det, de ikke vil have, gør de til mændene til, fordi så bliver mændene lidt mere svage, og de bliver heller ikke de der mænd, der ligesom handlekraftige. Så det er faktisk en lose-lose for begge parter? Ja, og faktisk det jeg talte om i sidste uge, det der med, at mænd skal kunne rumme kvinder. Det handler lige så meget om kvinder, der skal kunne rumme kvindeligheden. Der er så mange kvinder, der ikke kan rumme det feminine aspekt, og hvis de gør det, så tror jeg, at der vil ændre sig så meget for Men dem. hvis man skal nu være helt konkret, fordi det er jo sådan den teoretiske del, du sidder med der. Hvad skal hun helt konkret gøre? Skal hun møde op i nogle lange romantiske kjoler, når hun går på dates, eller skal hun ændre sin... Hun har 2 forskellige profiler på hver sin dating-site. Skal hun gøre mere ud af, jeg drømmer om en mand, der kan passe på mig? Er det sådan noget, hun skal skrive? Hvad skal hun gøre helt konkret? Det skal hun gøre, og så skal hun passe meget på sit sprog. Hun siger noget negativt om mænd, og man får jo det, man sender ud. Jeg synes faktisk, mænd er lidt overfladiske. Ja, og hvis det er sådan, hun sidder og taler med sine veninder, så er det også det, hun kreerer, for vi kreerer, altså tanken kom først, ikke? Står der også i Bibelen. Altså sådan er det i virkeligheden. Der er noget med det der med, at når vi tænker noget, så bliver det også sådan. Så det er vigtigt, at vi siger noget positivt. Er du enig i det, Kisser? At hvis hun ligesom, i stedet for at stemple mænd som lidt overfladiske, det kan jo være, at hun møder mænd, der er lidt overfladiske. Ja, og jeg tænker, hvis det er hendes billede, at mænd er overfladiske, så vil hun også tiltrække mænd, der er overfladiske. Hvis det er det, der... Jeg tror, at det man tror på, det man tænker og føler om sig selv og om verden, det vil også være det, man sender ud i verden, og det, man så modtager tilbage. Så det kunne være rigtig fint at arbejde med det, men det kræver jo, at hun arbejder med de her ting, vi lige har snakket om i sig selv, så hun kan komme til at udstråle noget andet. For man udstråler jo kun det, der kommer fra hjertet. Og jeg tænker, at hun og rigtig mange andre kvinder, måske kunne det være super godt at integrere, fordi jeg tænker, at kvinder må jo også godt have lov til at have styrke og kunne være selvstændige, og behøver jo ikke at være fuldstændig tilbagelænet. Jeg kan ingenting for, at mænd kan få lov til at føle sig som mænd, men det der med at integrere det feminine og det sårbare, så man også, altså i virkeligheden, både mænd, men også andre kan tro på, det her det er et menneske, vi skal passe på, ikke passe på, fordi hun er skrøbelig, men tage os ordentligt af, ikke? Så tænker jeg på, at hun siger, at hun dater en hel masse og går til singlefester og har 2 forskellige profiler og sådan noget. Er det for meget? Ja, altså, må man godt det? Skal man bare kaste net ud i så mange have som overhovedet muligt? Ja, men jeg tror også, man skal passe på, hvor meget man er ude for sig selv. For jeg har det meget sådan, at hvis man ser kærligheden ligesom om, at der er lys hjemme, så altså hvis man er meget ude fra sit eget indre, herude hele tiden, så er der jo ikke noget lys.
Der er ikke noget varme, der er ikke nogen hjemme i ens hjem. Så hvis der skulle komme nogen forbi, der matcher en, så er der ikke nogen hjemme. Fordi hun er ude at date nogle andre. Fordi hun hele tiden er ude. Altså hun er hele tiden ude med sin bevidsthed, Men vil du anbefale hende at sige, prøv at droppe, eller have kun én profil et sted, og se ikke flere mænd på én gang? Eller? Det vil jeg sådan set prøve at se en af gangen, fordi at det, der netop sker, som Robert siger, hvis man er ude og har gang i mange forskellige ting, det er, at måske man mister fornemmelsen af sig selv, og mister jordforbindelsen, og netop måske så mister den det at arbejde med, det er okay, jeg har brug for nogen, det er okay, at jeg overgiver mig til kærligheden, nu tør jeg lidt. Det er måske svært, hvis man har gang i 4 forskellige mænd på en gang. Så hun skal skrue lidt ned i virkeligheden for sin søgen? Jeg synes bare, hun må godt være lidt mere, fordi vi har det der med, det er så fluffigt, og det der med kærlighed, men vi må godt synke lidt ned i det og sige, hvad er det i virkeligheden, når jeg er sårbar og virkelig min kvindelighed? Hvem er jeg så? Og så måske sige det til sig selv i spejlet om morgenen, det er altså noget, der virkelig... Hvad skal hun sige? Det bliver lige det sidste råd på falderebet. Hvad skal hun sige? Jeg er en sårbar kvinde, som har brug for kærlighed, eller en rigtig mand i mit liv. Det er, hvem jeg er. Ja, og jeg tør kærligheden. Og så kigge sig selv ind i øjnene. Det er altså, det er hæftigt at gøre. Det er hæftigt, men det er i hvert fald et godt råd, og det er hermed givet videre. Altså, tusind tak, fordi I kom, og god weekend, når I når dertil. Tak skal I have.